Jamen, velkommen til Rønninges nye legemiljø. Jeg hedder Arnold, og jeg har været med i legepladsgruppen. Det er rigtig dejligt at se så mange mennesker, der er kommet. Og jeg tror næsten det er rekord for, hvor mange mennesker, der nogensinde har været samlet her på Rønninges legeplads. Først så vil jeg gerne sige tak til Kerteminde Kommune og for at have åbnet puljen, så vi kunne søge midler og få vejledning til, hvordan vi kan få sådan noget heroppe at stå. Og tak til borgmesteren Kasper Olsen, som er kommet her for at indvie vores legemiljø. Der skal også lyde en stor tak til alle vores sponsorer. Det er Energi Fyns Almene Fond, Murerekspressen, Kai Pedersen Maskinstation, vores leverandør Maxplay, Harco Danmark, HGD Film og Folie, PHX Holding AS, Klinik Langeskov, Jubilæumsfonden af 12.8.1973, Sølykke Golf, TP Multiservice, og så har vi også fået en række private donationer. For et år siden, der havde vi det første byggemøde, faktisk præcis for et år siden. Dengang så stod vi med en meget nedslidt plads, der virkelig trængte til en udskiftning. Vi fik lavet et budget og fandt ud af, hvilke legeredskaber vi ville have på pladsen her. Og i februar der fik vi så godkendt projektet ved kommunen og gik herefter i gang med at få søgt sponsorater. Vi havde sat os en lidt ambitiøs plan om, at allerede i april-maj måned at få komme i gang med at bygge. Det nåede vi så ikke helt, men der gik vi også kun næsten noget i mål med vores projekt. Fordi over hvor teltene er nu, der har vi planer om at etablere en madpakkehytte, så man kan komme lidt i læ på de blæsende dage. Men det arbejder vi på at få opført hurtigst muligt, så pladsen den kan få endnu flere muligheder. Jeg vil gerne takke Thea, Jim, Frank og Lars fra legepladsgruppen for et fantastisk samarbejde. Man behøver sikkert være mange for at gøre det, vi har gjort, men vi fik set, at den her lille by, lille landsby her, den rummer mange ihærdige mennesker med hænderne skruet rigtigt på. Jeg vil gerne takke alle dem, der har været involveret i byggeweekenderne, dem, der knoklede derhjemme i køkkenerne med at lave mad til dem, der arbejdede, og dem, der er kommet med kage og drikkelse. I har alle sammen været med til, at vi på så kort tid kunne få genoplevet Rønnings legeplads. Det, der forhåbentlig bliver det sted, hvor vi kan mødes og få rigtig mange gode timer. Og så inden jeg vil give ordet til borgmesteren for Kerteminde Kommune, så synes jeg lige, at vi skal give en kæmpe stor hånd til de frivillige. Den her hånd. Tak. Nu siger du tak, Arnold, til kommunen, men det er faktisk kommunen, der står her og siger tak til jer. Synes, det er fantastisk at se, når en landsby, faktisk, når der er nogen i en landsby, der får en idé, kommer ud med den, og så er en hel landsby bakket op om det. Er det så til et samlingssted, et fællesskab, hvor der er et fællesskab, og hvor der tager udgangspunkt i leg, så tænker jeg faktisk ikke, det kan være meget bedre. Det er, som du sagde, det er gået rigtig, rigtig hurtigt. Fra vi hørte om ideen fra kommunen sidste år, og så til at vi i dag står og kender ved det her. Der er blevet gjort et kæmpe stort stykke arbejde. Jeg har fulgt med via Facebook i alle de billeder og alle de opslag, der har været der. Og se det fællesskab, og som du siger, Anna, der var både dem, der var dem, der havde skruet hænderne rigtigt sammen, som kommer og bød ind med det. Så var der dem, som kunne noget andet, som kommer og bød ind med det. Så det har jo allerede inden, at vi står ved indvielsen i dag, så er der jo, har den allerede været med til at skabe et kæmpe stort fællesskab her i Rønningen. Det har som sagt været, eller det er rigtig flot. Det er noget, som selvfølgelig kommer allermest Rønninge og alle jer, der står her til gavn, men det er også noget, der er med til at faktisk forøge værdien af vores kommune med sådan et aktivt, med sådan nogle aktive landsbyer, som det her det er. Selv de udfordringer, der var undervejs, de blev løst hurtigt.
der var en udfordring. Om det ikke var helt op til vor herre, så var det i hvert fald helt op til kirkeministeriet, da man fandt ud af, at den grund her, det faktisk var kirkeministeriet, der ejede den. Men der blev også indgået en god aftale her med den lokale præst og med kirken her, om hvordan det var, at det kunne løses. Så alt i alt, fra idé og til med de udfordringer, der har været undervejs, og til vi står her, det har været fuldstændig fantastisk at følge, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Så tusind tak for det, og held og lykke med legepladsen hernede. Og så er det den der. I får ikke brug for den i dag, fordi det her det kommer til at tage tid. Ja, det kører. Jeg kan godt. Jeg har
Kan du klappe? Så vi var derovre i tre dage, og vi lejede overnat i to dage. Nej, vi kan ikke. Det var bare sådan et fællesvær, vi var så over. Det var meget godt. Men den sidste dag, du sagde, stod hun i stedet. Kan du klappe? Så er der ingen råd. Nej, nej. Det er burde ikke. Og det kampen var færdigt. Ja, hun kunne få alkohol på slag. Det er mange med mig.